Okay. Okay, der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Okay, kom. Du driller mig. Du tager mig. Lad os se. Åh, det var den, vi gik efter. Åh, hvor sindssygt. Åh, den er min, mand. Den er min. Åh, den her. Så er de andre mine. Okay, så tager du dem her. Ej, vi tager bare hele kassen, mand. Ja. Ja. Kom. Ja, vi slutter. Har de haft en panda med? Hvad er det her? Og bas! Vi er nødt til at fange det, du skød. Ja! Så meget tid. Yes. Så kan du lære det mig, ikke? Fedt.